stort tillykke med at vinde 100.000 kroner. Tusind tak. Hvordan var det at vinde? Det var helt fantastisk. Til at starte med det, tror jeg næsten ikke på det. Nu kan jeg leve igen og tro på, at det nok skal lykkes det hele. Da du deltog i konkurrencen, havde du så troet, at du havde en chance for at vinde? Nej, jeg har aldrig været heldig. Jamen, hvis du nu vandt, så ville det godt nok være fedt. Hvad er din holdning til den slags konkurrencer, som du deltog i? Jamen, jeg synes, det er helt okay. Og det er spændende og sjovt at gå ind. Vil du deltage i flere konkurrencer? Ja. Det gør jeg allerede. Jo. Vil du opfordre andre til at deltage? Ja. Det er der flere, der tror nok, det er begyndt på. De tror på det nu? Ja, det gør de. Det er godt nok fantastisk.